Harder på Strøget i Aarhus er i en ny bog kåret som vinderbutik. Harder er kendt for at være specialist på de italienske tøjmærker. TV Aarhus var med til diplomoverrækkelsen. Og mange butikker har haft det svært i de senere år. Det ved vi siden nethandlen osv. Og jeg tænkte så, der må være nogle butikker, der klarer sig godt, og dem må vi kunne lære noget af og kigge lidt på. Og det er så lykkedes at finde 23 butikker på tværs af brancher over hele landet. Harder er den eneste herretøjsbutik. Der er dametøjsbutikker, der er møbelhandlere, livsstilshuse, bagere, slagtere, altså alle de klassiske butikker. Og finde nogen, der faktisk har en rigtig fornuftig økonomi, altså et solidt overskud også hver eneste år, så det er butikker, man kan leve af, og butikker, som også vil kunne generationsskiftes på et tidspunkt, når det bliver aktuelt. Helt grundlæggende så har vi nok en holdning til, hvordan en kunde skal behandles, og vi har også en holdning til, hvad varer der skal ligge på butikken. Vi prøver ligesom at lave vores eget take på, hvad der er moderne og hvad der passer til vores smag og vores kunder. Og det har vi nok sådan i al beskedenhed sådan rimelig godt sådan forstand på. Så prøver vi at lave et varesammensætning, som er ret unik, med unikke leverandører og specialister, primært fra Italien. Selvfølgelig også andre lande, men smagen er meget italiensk. Det beskriver jo simpelthen forretningsmodeller helt ned på detailniveau, hvad det er, man gør i de enkelte butikker, punkt for punkt, som skaber resultatet, når året er gået. Og det handler heldigvis også om at skabe glade kunder. For når man har dem, så har man også en god forretning i sidste ende. Glade kunder, der kommer igen år efter år. Når jeg har talt med forfatteren, der har skrevet bogen, bliver man jo også selv klar over, når man fortæller det og hører andre historier, at det, at man ligesom har en selvstændig holdning til, hvordan en butik skal se ud, og man gør sig mere unik, det er jo noget, forbrugeren godt kan lide. Nu skal du have et diplom, og der står, at dette diplom tildeles Harder for at være en vinderbutik. En vinderbutik evner på samme tid at skabe glade kunder og god bundlinje. Og det er endda 3 dage før bogen udkommer, så du er den allerførste butik her. Tak. Et stort tillykke. Tak for det. Det er et meget, meget flot håndværk, I bedriver i jeres butik. Tak. Og tak for at dele den viden med alle os andre. Det var så en fornøjelse. Tillykke. Tak for det.